alle sammen, og velkommen til min første video på min egen YouTube-kanal. Ja! Nu skal jeg se min egen YouTube-kanal. Det ved everybody for mig. Som I kan se på titlen, så er det en aften med mig. Lad os hoppe ind i video. Okay, som jeg sagde, god med mad, og vi skal til at lave toast. Og det... Hvorfor skal mit kamera være sådan der? Hvad sker der, bror? Ej, det er bare nybegynder her. Jeg filmer også på min mors iPad, så kan I se det nybegynder. Jeg til det her. Toast, som sagt. Det bliver lækkert. Og I skal synes, jeg ikke lige tage af min makeup, fordi jeg har været på arbejde i dag, og jeg har svedt som en handkat. Så man kan bare se en streg, hvor jeg er bleg, og hvor jeg har bronzer på. Så det skal jeg altså ikke lige tage af. Jeg ved godt, det ser mega grimt ud. Bombastic side eye. Men som nogle af jer nok har set på min Instagram, hvor skal den stå? Den står lige. Den står der. Følg mig på Instagram. Men som nok har set, så lavede jeg jo en Q&A spørgsmål til alle sammen. Og jeg har været lidt sløv med at lave den. Og jeg har faktisk ikke noget at få den lavet, fordi jeg tænkte, at vi skulle lave den her video i stedet for. Ja, så det bliver der video i stedet for, det må jeg lige leve med. Det er så aftensmaden for i dag. Det er toast, mums og så min iced tea. Mens vi lige venter på, at min toast bliver færdig, så vil jeg gerne give et shout-out til min veninde Amanda. Hendes TikTok og Instagram, den står lige her. Og det er fordi, hun er tatovørlærling. Og hun har tatoveret mine tatoveringer, som I kan se et billede af lige om lidt. Så jeg giver lidt shout-out til hende, fordi at, hun er bare mega god. Og hun hun er medarbejder i en Bix, der hedder Ink Factory i Herning. Og jeg ved ikke, om jeg skal sige reklame. Det ved jeg ikke lige, om man skal. I don't know. Men der kommer lige nogle clips af mine tatoveringer, jeg har fået af hende, som hun har lavet. Den første, det er den her kæmpe store blomst med streger på. Det er en hibiskusblomst, og det er min yndlingsblomst. Very beautiful. Så har jeg mit timestate, hvornår jeg er blevet født på. Og hun laver altså fra alle mulige, fra store til små. Og hvorfor skal mit kamera gøre sådan der? Det er virkelig irriterende. Nå. Og så har jeg den sidste her, hvor der står Viva la Vida på. Ja. Så hun er bare mega god, så jeg synes, I skal gå ind og høre, om man kan få en tid hos hende. Vi sidder på mit værelse nu. Der er ikke sket så meget. Jeg ved ikke engang, hvad klokken er lige nu faktisk. Men der er ikke sket så meget i dag. Det har bare været en chill aften, fordi jeg ved, at jeg skal på arbejde i morgen. Som muligt. Men nu skal jeg til at lave nogle. Jeg ved godt nok ikke, hvad det ligner. Så, hvad er det? Kan nogen svare mig på det? Det er da godt nok ikke særlig flot. Jeg skal alliere mig med de her. Dem har jeg købt i Matas. Tror jeg, det ved jeg ikke. Og en good old Nyla. Og så er jeg faktisk lidt i tvivl om, hvilken farve jeg skal bruge. Det kan vi lige komme tilbage på. Lige nu der skal jeg bare lige have renset mine negle, filet dem lidt og få dem her sat på. Så kan vi komme tilbage til, hvilken farve det skal være. Jeg ser stadigvæk familien om bagved mig. Og jeg har allieret mig med en god Red Bull her. Jeg har hældt ned en kop med nogle isterninger. Jeg tør ikke rigtig at vise det, fordi så spiller jeg med mors iPad. Det gider jeg sgu ikke lige i dag. Så jeg tænker lige, at vi laver en transition på, at min neglelak er væk. Nu vil jeg så lige være at file min negle, så de er lidt korte, men samtidig ikke for korte, så jeg kan have de her på. Jeg vil gerne have, at det skal være lidt kort, så de kan vokse ud med den falske negl. Men samtidig så skal det ikke være for kort, fordi
jeg ved, jeg skal have lavet negle på et tidspunkt snart, og der ville jeg gerne, hvis jeg kunne gøre det, få på min egen negl. Yes. Nu har jeg fået neglelak af, og jeg har fået filet min negle, godt og grundigt, til den pasform, vi skal have. Og nu skal jeg lægge dem her på. Det. Nu er der kommet negle på, og de er filet. Jeg kan lige se, at jeg skal file nogle af dem her ude, så de passer med de her. Fordi det skal også være nogle, jeg kan have på arbejde i morgen. Yes, så har jeg fået dem filet, og nu skal der bare en neglelak på. Nu er det blevet færdigt med negle. Nice. Så jeg kan ordne dem på en time, hvis det bare er en farve. Hvis det sådan er lidt design, det kan jeg ikke rigtig finde ud af. Det skal jeg nok lige lære på et tidspunkt. Men det her, det bliver resultatet for magnet. Og så skal jeg slappe lidt af. Så her til sidst, så det var godt nok meget håndcreme. Det skal man slet ikke gøre. Man skal slet ikke putte så meget lige på, ligesom mig. Men så putter jeg lige noget håndcreme på, bare lige sådan for at styrke hænderne og mine neglebånd og neglene, så de bliver ordentligt gode. Og jeg så stadigvæk Diamantfamilien bagved. Ja. Og så er planen, at jeg nok skal i bad med mit hår. Det er til aften. Aftenbad. Jeg elsker aftenbad. Og jo, og så jeg tænker, det jeg gør først. Jeg skal lave min øjenbryn. Så det gør jeg lige. Jeg har lige været i bad, så undskyld for, hvis jeg ligner en pungrette fra Tunesien. What? Jeg fjerner min makeup, det er derfor. Nu skal vi til det. Vi skal til at farve de her basser, fordi de trænger. Og jeg blev lidt skuffet af min negle, fordi der var nogle af dem, der har fået lidt for lidt farve, men det er lige meget, fordi det magter ikke til at gøre noget på. Så ja. Det her, det bliver farveskålen, fordi jeg har ikke den, der plejer at være med i sættet. Den har min mor nakket af en eller anden grund. Så det bliver farveskålen for i dag, og så må vi bare lige vaske den. Ja. Nu har jeg lige farvet øjenbryn så godt jeg kan, og de skal bare have sådan 2 minutter, fordi det er en meget sort farve. Og den her burde nok også vaskes nu, fordi den er ved at blive meget sort. Så det skal ikke sidde så lang tid. Fordi så ligner jeg noget, der er løgn. Og så bliver min øjenbryn totalt hvide, og det er lidt ristikalt. Ej. Prøv lige at se. Jeg skal ikke lige tage af mit beskidte vindue. Der har været noget på det, som jeg ikke kan få af. Men prøv lige at se solnedgangen. Wow. Og det er så min udsigt fra værelset af, lige ned i gaden. Det er jo super fedt. Nu er min øjenbryn done. De ser lidt vildt ud, men de skal lige slappe lidt af, og jeg har lige sat dem lidt, så de sidder lidt ordentligt. Men de er done, og jeg har fået min turban af, så mit hår det er lort og vådt. Ja. Så er klokken 10:11, og der sker ikke så meget længere i dag, udover at jeg bare skal slappe af. Ja. Så det her, det var sådan set enden på videoen, og jeg håber, I synes godt om den. Og jeg håber selvfølgelig, at I går ind og support min kanal, så jeg kan komme til tops. Ja, så husk at like og subscribe, og så ses vi bare i min næste video.